Det er vel en almindelig opfattelse blandt pæne danskere, at vi som beboere i den rige verden er forpligtet til at hjælpe dem i den fattige verden. Et synspunkt, der slet ikke er urimeligt, men som ikke desto mindre hviler på et falsk grundlag. For hvad debatten sjældent tager højde for, er, at den tredje verdens store problemer ikke kommer af manglende hjælp. Ej heller af manglende evne til at klare sig ved egen hjælp, men af et meget målrettet, systematisk og aktivt tyveri begået af den vestlige verden. Det startede for mange år siden, som vi alle ved, under kolonitiden. Eksempelvis var Congo under belgisk herredømme fra 1908 til 1960. I den periode fik det belgiske kongehus lænset landet for gummi og fik i øvrigt dræbt 12 millioner kongolesere, der nægtede at bidrage som gratis arbejdskraft. Det sidste afrikanske land, der blev lettet for europæisk herredømme, var Zimbabwe, og det skete i 1980. Havde det ikke været for en række begivenheder, kunne disse lande i dag være både frie og økonomisk velfungerende. En af begivenhederne hedder oliekrise, og den første af dem fandt sted i 1973. Oliepriserne steg voldsomt, og pengene strømmede til oliestaterne i Mellemøsten. Sheikerne gemte dem nu ikke under hovedpuden, men deponerede en hel del af dem i Europas og USA's banker, og det gav problemer. For banker kan ikke lide for store indlån. Der skal helst ikke være mere, end at det hele kan lånes ud igen. Det kunne det ikke i 1973. Og dog, kvikke hoveder i bankverdenen kom i tanke om, at der jo lå en hel verden derude, der måtte have et mægtigt behov for lånekapital, nemlig alle de nyligt etablerede tredje verdens lande. Ergo sendte man folk sydpå med den opgave at få etableret flest mulige lån. Et projekt, der som bekendt lykkedes mere end godt. Og hvad der sådan set fik reddet den vestlige verdens banker fra enorme renteudgifter til olielandene. Sådan blev den tredje verdens gældsfælde til. Den var en redningsaktion, ikke af den tredje verden, men af den vestlige verdens banker. I dag er situationen, at den tredje verden leverer 5 gange mere rentekapital til den vestlige verden, end den vestlige verden leverer den anden vej i form af bistand. Allerede her kan du spørge dig selv, hvem i denne verden, der hjælper hvem. Et nyt stort røveri kan i disse år lægges til kapitalrøveriet. De store internationale kemikaliegiganter sender folk til Latinamerika, Afrika og Asien for at finde nye ressourcer, der kan omsættes til forretning. Man undersøger, hvad befolkningerne benytter sig af i deres daglige liv, indsamler relevante plantefrø og dyrefostre, hjemtager dem, kortlægger deres bestanddele og tager patent på organismerne. Fænomenet hedder biopirateri. Da patenterne udtages i henhold til WTO-regler, er medlemslandene forpligtet til at respektere patenterne, med den konsekvens, at levende væsener overalt i den tredje verden bliver privat ejendom for amerikanske og europæiske koncerner. Som vi ser, er den tredje verden endnu engang donor for Vesten. Det nærmer sig det groteske, at organisationer som USAID og Verdensbanken forsøger at overtale den tredje verdens regeringer til at importere genmodificerede fødevarer fra USA. Et land som Zambia er selv så frugtbart, at det kan brødføde hele det sydlige Afrika. Hvordan skulle importerede fødevarer komme ind i billedet? Her bliver den vestlige verdens fremfærd næsten kunst. De såkaldte fattige lande kan ikke betale deres lån tilbage til Vesten. Deres regeringer er mere eller mindre under administration af Verdensbanken. Verdensbanken dikterer privatisering, og de private landbrug har omlagt deres produktion fra fødevarer til eksportafgrøder. Nu dyrker man tobak, kaffe, te, bomuld, sisal, kakao med mere, hvorefter der er mangel på fødevarer, og folk går sultne i seng. Det ufattelige bedrag består i, at vi i Vesten lærer, at folk i den tredje verden selv er ude om det. De kan bare bestille noget som os andre. At vi føler os uendelig storsindede og næsten får tårer i øjnene over vores egen godgørenhed, når vi alligevel, som det hedder, giver 0,5% af vores bruttonationalprodukt i ulandsbistand. En bistand, hvoraf de 60% har form af lønninger, diæter og rejseudgifter til dansk personale, eller ender som indtægter for danske eksportvirksomheder. En bistand, hvoraf halvdelen af resten kan anslås at ende i private lommer i modtagerlandene, og en bistand, hvoraf resten, en del af det løber ud i ingenting, fordi de folk, der rent faktisk får glæde af den, dør i en ung alder. Så kære venner, vil I hjælpe den tredje verden, så brug jeres penge og energi til at få stoppet de røverier, der med uformindsket styrke fortsætter i dag, hvor kolonitiden slap. Lad være med at bilde jer selv og andre ind,
at vi i Vesten hjælper den tredje verden med vores bistand. Bistand tjener kun til at sløre, hvad der virkelig foregår. Så effektivt, at ikke bare vi, men også folk derude tror på det.